Jeg tager Grieste! Det vil du tænke, nu er der to milliarder med at gå. Hvad var det så, den driske, der ikke lader dig? Hvad så er det, så? Åh, de har vi ganske forgæsser. Det er så mis von dir. Vi kan så smide gut, Maha. Men ikke mal rumkommst. Nimm Kabos. Na, zahlst mal, wo er ihn.